min søde ræv chili nød. Håber, at du vil abonnere her på kanalen, og at du vil like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser. Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen tilbage til noget mere familien Carter her på min kanal, hvor vi i sidste episode kiggede lidt på de her milepæle, der er kommet, og vi nåede faktisk rimelig langt. Altså, jeg synes, hun fik mega mange. Lad os lige prøve at se her. Milepæle. Lær at gribe fat, lær at række ud efter ting, tissede på omsorgssimmer og sov igennem. Alt muligt fik vi lavet, men vi mangler altså stadig en hel del. Og jeg tænker, at vi skal prøve at nå at få alle sammen, inden hun bliver til en tumling. Og det sker altså om 9 dage. Og jeg ved, jeg har faktisk ikke lige lagt mærke til, hvor mange dage vi spiller per video, men jeg vil tro, det er omkring 3 eller sådan noget. Så vi har faktisk lidt travlt. Og mange af tingene, det kommer simpelthen af, at man leger med legetøj. Det kan være for eksempel at klappe og vinke. Jeg ved ikke, hvordan det kommer at lege med legetøj, men det skulle det simpelthen gøre. Så jeg ved ikke, om vi kan lave alt muligt med... Åh nej, blev hun ked af at blive sat ned? Det kan godt være. Åh, nu blev hun samlet op igen. Jamen, altså, hvorfor det? Hvorfor... Ja, læg hende der, og så giv hende noget legetøj. Hent noget legetøj til Ellie. Giv hende... Hvad for en skal det være? Giv hende den her. Ja, den giver vi. Og hvad så... Du kan jo også, hvad kan man sige, spræl til musikken på den her. Det vil du også gerne. Men først så skal du lige lege med noget legetøj. Ikke også? Mor skal lige give dig noget legetøj. Okay, hun hopper bare rundt her. Sådan der. Hvor ser det sjovt ud. Okay, skal hun spræl til den musik, eller hvad? Kom, spræl til musikken. Sådan der, så danser hun. Yeah! Hvad nu? Ja, spræl til musikken. Okay, hun hopper stadig rundt. Ja, og moren danser. Ej, nu danser vi sammen. Ja, yeah, hvor hyggeligt. Kan man sige dans med? Dans kinddans med? Ej, hvor hyggeligt. Kan man, er det sådan, man får den milepæl? Oh, jamen, der kan man bare se. Vi har en lille danser iblandt os. Arme, ben og rumpe ryster og svinger i takt med musikken. Op med de små armebasser og babyskub til taget. Skub, skub, skub til taget. Skub, skub, babyskub til taget. Skub, skub, babyskub til taget. Ja, nå. Se, nu spræller hun ikke bare. Nu danser hun faktisk. Dans til musik. Ja, prøv lige at se hende. Skub til taget med dine babyarme. Yay, hvor er det sød. Okay, mega cute. Kan du selv tage den der? Kan vi bare tage den? Okay, du behøver ikke danse mere. Du har faktisk fået din... hvad kalder man det? Din milepæl. Det er jo det, det hedder. Du har jo faktisk fået din milepæl. Hvor er den hen? Den er der. Lær at danse. Sådan der. Ej, jeg elsker det. Op med hænderne. Ellie har lært at danse. Når hun bliver tumling, vil hun kunne bruge sine fødder til at trampe rundt til rytmen. Hvad lærer de forskellige ting, som man kan bruge, når de bliver tumlinger? Ej, det er lidt sejt. Det vidste jeg faktisk slet ikke. Okay, men kan du nå den der? Jeg tror ikke, du kan nå den. Åh, hvad er det her? Høje lyde. Okay, skal vi slukke for musik? Nu har vi ligesom lært at danse. Øj, hun tog selv fat i den. Og så kan hun simpelthen bare sidde her og lege med den. Nej, hvor hyggeligt. Og hvad nu det her høje lyde? Men der er ikke nogen høje lyde. Vi har slukket for den. Vi har simpelthen slukket for den. Ja, og så sidder hun bare her og leger. Og det skulle lære hende forskellige ting, så jeg ved ikke rigtigt, kan vi være med i legen? Læg hende til at sove, lege til det bøger. Kig på venlige aktiviteter. Mavetid. Øv i at stå. Øv i at kravle. What? Okay, det skal hun selvfølgelig også lære. Det har hun jo ikke lært endnu. Så hvis nu vi lige lægger det der legetøj der, så kan vi hopper simpelthen herind. Jeg ved ikke, jeg tror ikke det er helt rigtigt, at babyer bevæger sig sådan på den måde. Så tror jeg mere, at de ligger ned og så sådan skubber sig lidt. Jeg synes, det der virker sværere end at kravle. Det der virker næsten som tættere på at gå. Men jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Ej, nu lader hun lige blive en. Hvor dejligt. Okay, lad os lige se her. Venlige aktiviteter. Øv i at kravle. Du kan altså også øve sig i at stå, men jeg tænker, at hellere kravle først, tror jeg. Okay. Jamen, der er jo ikke plads der, fordi du lige tog hende ind. Okay, leg med hende. Sådan der. Ja, nå, hvor sødt. Okay, spædbarnspleje. Kig til. Løft op. Jeg tror, vi prøver at lege igen. Aktiviteter. Mavetid sammen. Okay, skal vi lave mere mavetid? Vi kan godt prøve. Jeg ved ikke, om vi får mere ud af mavetid, eller om vi har ligesom fået alt det, vi vil have. Men nu leger vi lidt med noget legetøj, og det kunne jo være, at vi får en milepæl af det. Det er i hvert fald noget af det, der giver mest milepæl. Mavetid og lege med legetøj, men jeg tror altså ikke, mavetiden giver sådan vildt meget lige nu. Og er hun ved at være træt? Ja, det tror jeg. Og der er høje lyd. Kan vi ikke lade være med... Og tænde den der. Jeg vil faktisk rigtig gerne se. Okay, kan vi lige tænde alligevel lidt og se børneradio?
Og så prøve at lave kinddans. Det vil jeg altså virkelig gerne se. Jeg tror ikke, vi behøver at lave mere. Det her. Og hvad er det her? Delt tristhed. Nå, det er fordi, hun er ked af det. Jamen, kom, vi vil gerne. Lad os lige lave den her dans. Hvad laver du? Åh, du giver hende lige noget mad. Det er selvfølgelig også okay. Hun skal selvfølgelig også have noget mad, hvis hun er sulten. Og det var hun altså en lille smule. Jeg ville hellere have, at hun var nede i højstolen, men det er okay. Det er simpelthen. Så giv hende noget mad, og så laver vi kinddans. Kom nu, lav noget kinddans. Er det ikke det, vi skal til nu? Er der ikke plads til kinddans? Ej, jo, kom, dans kinddans med hende. Jeg vil gerne se det. Ellers så flytter vi bare. Okay, ved du hvad, vi flytter den her herind. Det er det, vi gør. Sådan der. Så må der være plads til kinddans. Sådan der. Nå, vent, er det her en kinddans, eller hvad? Nej, vi putter hende, så hun falder i søvn. Ej, vi siger, at der stadig ikke er plads til kinddans. Det synes jeg er ærgerligt, men det er okay. Læg hende til at sove her, og så spiller vi altså en vuggevise, der hedder Sov Sødt. Så vi fik, at vi dansede. Det var simpelthen den milepæl, vi nåede at få lige nu her. Vi skal altså også nå en masse andet. Så hvis hun lige får lov at sove, så sørger vi for, at hun, den her Sofia, mor, får det godt. Og jeg tænker, at hun lige kan gå på toilettet, og så kan. Nej, ikke gøre rent, det behøver du ikke. Men du kan tage et brusebad, og så tror jeg, vi går ned og laver noget mad hernede. Lav mad, hvad skal vi have at spise? Jeg tror, vi laver. Hvad laver vi her? Vi laver forloren kødgryde. Ja, det er det, vi laver. Og hun ligger her og er ked af det. Hvorfor er du ked af det? Prøv at falde i søvn. Godt så. Ja, godt. Godnat med dig. Nu falder hun simpelthen i søvn. Og du går i bad, og så går du ned og laver noget mad. Og når du har spist din mad, så skal du også sove. Ja, så det tænker jeg, det er planen. Og så ses vi, når de begge to er vågnet op igen. Så er det blevet midt om natten, og det ser ud som om, at Ellie, hun er ved at vågne op herovre. Så Sofia, du skal simpelthen også op, og så kan jeg se, at vi bliver nødt til at skifte ble på Ellie. Fordi hun ligger altså her og har en lille beskidt ble, og det dur jo ikke. Så lad os få skiftet ble ind. Sådan der. I var dejligt. Så er den ren. Og så tror jeg, at vi sætter hende her, og så giver vi hende lige noget legetøj. Sådan der. Så kan hun sidde og lege lidt med legetøjet her midt om natten. Og hvordan har vi det egentlig? Vi har det rimelig godt. Hvor er du på vej hen? Okay, du er bare på vej til at vende dig lidt om. Så, værsgo. En gris! Nå, jeg er ikke sikker på, en gris sidder sådan, men jeg skal være ærlig og sige, at jeg aldrig har set en gris sidde. Kan vi lave, jeg vil gerne lave tittebøge, og det laver vi lige tre gange. Det er nemlig rigtig sjovt at lave tittebøge, hvis hun gider imens. Okay, hun kan ikke komme til, så længe hun leger med legetøjet, men det er også okay. Lad os se her. Hvis nu du lader være med at lege med legetøjet, så leger vi lige tittebøge tre gange. Sådan der. Ej, vi skal også øve i at stå, det bliver vi simpelthen nødt til. Men venlige aktiviteter, tittebøge, og venlige aktiviteter, tittebøge. Nu, du skulle ikke lege mere med den der, det var det, vi blev enige om. Du skulle lege tittebøge med din mor, ikke også? Sådan der. Tittebøge! Sådan der. Ej, hun er faktisk også mega sulten. Så jeg tror lige, vi går herned, og så siger vi. Okay, vi skal lige erstatte den der. Super godt. Og så hjælper vi hende lige med at udforske maden. Og vent, hvor er alt det, vi har smagt? Nå, det er kommet ned i bunden nu. Okay, jeg blev lige, fordi at den har altså nulstillet et par gange. Og det er lidt irriterende. Men jeg tror, vi skal smage havregrød nu, den her gang. Så, kunne du tænke dig at smage noget havregrød? Det virker som om, vi lige spørger. Hov, har hun fået en milepæl? Hvad er det for noget milepæl, hun har fået her? Få mad, jeg skal tøj, græd, lav i blæen. Men kan vi ikke godt lige. Nej, hallo, nu skulle du lige. Jeg kan godt se, at der er beskidt hernede. Det kunne jeg næsten regne ud, eftersom der kom det der. Men nu skal vi altså lige smage noget havregrød. Jeg går op og hent dit barn. Sådan der, for hun er sulten. Ja, prøv lige at se. Hun er mega sulten. Hun har lige lavet lidt i blæen, så det er okay. Men når hun lige har spist nogle havregrød. Åh nej, Ellie bruger sig ikke om havregrød. Okay, det er fint. Jamen, så udforsker vi bare sød kartoffelmos. Ja, altså, eller sød kartoffel som mos. Hvad nu? Hvor sætter du hende nu hen? Sæt hende lige op igen. Hun skal altså lige låst op for milepæl. Lav prutlyde med munden. Sig nogle bedårende lyde. Ellie lærte, hvordan man laver pruttelyde. Hun har lært at bruge læberne til at kommunikere med andre og lave sjove lyde. Nå, ej, hvor sødt. Det vidste jeg ikke helt, hvad var for en af de her milepæle, men jeg tror, at det er den, de kaldte for Blow Raspberry, fordi så kommer der skum ud af munden, der ligner små af de her hindbær, og raspberry, det er hindbær, som simpelthen lært at lave brudt lyde. Hvor dejligt.
Og hun kan godt lide sød kartoffel som mos. Fordi det er jo ikke bare en sød kartoffelmos. Det er altså en sød kartoffel, der er lavet op til kartoffelmos. Og så leger hun lidt med maden her. Og sulten er, hun er stadig rimelig sulten. Så jeg tror, vi siger... vi kan lave tittebø. Ej, det kan vi ikke, når hun er her imens. Så hvis vi lige siger udforsk maden, og så siger vi hjemmelavet hummus, så skal vi vel først til at lave hummusen, tænker jeg. Okay, vi rydder lige op her. Fordi hun har det altså rimelig dårligt af, at der er rod. Ja, så er der vist rent nok. Sofia, jeg tror, der er rimelig rent nu. Så er det simpelthen tid til at smage den hjemmelavede hummus. Og altså, hun har ikke selv lavet den, så jeg ved ikke, hvilken hjemmelavede det er. Det kan være, vi siger, at vi har fået den af vores forældre eller sådan noget. Okay, jeg håber, du kan lide det. Og hun er usikker. Jamen, så vi prøver lige igen. Prøv lige. Du skal lige se, om du ikke godt kan lide mormors hjemmelavede hummus her. Kom. Øj, fik hun en milepæl? Eller hvad? Hun hoppede i hvert fald, eller hun hoppede ikke, men hun lyste, og der er en afstemning, der er åben, og vores mor ringer. Det er godt at høre din stemme, Sofia. Jeg vil spørge dig, om du synes, jeg burde lære Cletus Harris bedre at kende. Det ved jeg ikke. Ja, selvfølgelig. Jeg er så lige glad med de der. De er sådan lidt irriterende. Kan du lide hummus? Hun ved det stadig ikke. Okay, lad os prøve igen. Lad os se her. Vi siger venlig. Hvor er det, jeg gør det hen? Men hun spiser stadig, så derfor jeg ikke kan. Så hun er stadig usikker på hummusen, men hun spiser den der. Hvor sulten er hun? Okay, hun skal lave i blæen, så hvis vi siger, lav i blæen, og så siger vi her, at vi skifter hendes blæ herop. Hvorfor har vi vasketøj her? Fordi jeg har jo hængt, jeg har fjernet alt det der, til vi har vasketøj. Så det er sådan lidt irriterende. Kan jeg smide det ud? Jeg kan ikke smide det ud. Okay, kan jeg putte det i en familieinventarliste her? Ja, sådan der. Vi har det simpelthen her, og vi har også nogle stole. Så jeg tror godt, den der kan vi godt slette, fordi det var sådan en, jeg satte i stedet for den her, hvis nu der ikke var plads til den. Og den her, den bruger vi altså, når vi er færdige med at have højstolen. Så det er så fint. Og hvad laver hun nu? Hun skal altså lige... Der er mere vasketøj her. Hvorfor? Hvor kommer alt det her vasketøj fra? Lad os placere det i inventarlisten. Så, der er altså ikke nogen grund til, at vi har vasketøj. Det dur ikke. Lad os skifte blæ ind, og så lægger vi hende til at sove. Og så skal vi altså virkelig meget på toilettet, og så tror jeg også, at vi tager nogle rester her. Så vi siger, flere valg, åben. Og så siger vi, tag en portion. Sådan der. Så burde alt være ved at være godt. Så vi, hun skiftede simpelthen blæen her i stedet. Jamen det er også i orden, så smider vi bare lige blæen ud der. Perfekt, sådan der. Det går lidt hurtigere, det kan jeg godt se. Så vi putter hende, og hun prøver at falde i søvn, for hun er træt. Og hvad er det her madkedsomhed? For at smage på det samme mad for mange gange. Hun har smagt på den 2 gange, gider hun slappe af. Og hun er bare virkelig, virkelig træt. Det er hun altså. Så hvis vi lige skynder os her og blive færdige med alt det her, så tænker jeg, at hun også går i seng bagefter. Og så øver vi simpelthen videre med de her forskellige ting, fordi vi mangler faktisk rimelig mange af de her milepæle. Vi er slet ikke nået i mål endnu. Så hvis vi lige går i seng også, så vågner hun forhåbentlig snart. Ja. Og Ellie er simpelthen vågnet, og hun er sulten, så Sofia må hellere stå op og så lige hjælpe hende med at udforske noget mad. Hun er stadig usikker på hummusen, men jeg tror, vi smager noget græskarmos først. Og så må vi se med hummusen lidt senere, når vi har prøvet de andre ting. Ja. Fordi hun begyndte jo at kede sig med det mad der, hun fik. Så hvordan har hun det? Okay, hun er egentlig bare rimelig sulten. Og så er hun stadig træt. Hun fik altså ikke sovet særlig meget. Men det her var hun også usikker på. Okay, så hvis vi lige prøver at sige... Jeg kan ikke lige nu. Men lad os prøve at se her. Hun får lige noget mad. Sådan der. Og så siger vi hjælp med at udforske maden. Hvad med citronmos? Den er jeg altså... prøv at se, hun spytter. No. Hvor hun sidder. Okay, nu skal du smage citronmos. Og det er lidt surt. Så jeg er spændt på, om hun kan lide det. Laver hun et eller andet grimasse? Det kunne være lidt sejt, hvis hun gjorde det. Hadada. Okay, lad os se, om hun kan lide det. Nej, hun brød sig ikke om det. Nej, det kunne jeg godt forestille mig. Så hun skal ikke have mere citronmos. Hun kan ikke lide det. Det er simpelthen for surt. Okay. Hvor er hun sød. Hun griber simpelthen fat om skeen og siger, giv mig den. Giv mig skeen. Okay, ja, hun vil ikke have mere. Hun kunne ikke lide den. Nej, det kan jeg godt forstå. Den kan hun ikke lide. Hun kan ikke lide havregrød, hun kan ikke lide citronmos. Hvad med, okay, vi mangler risengrød og is. Det er de 2 sidste ting. Hvordan? Hun er stadig lidt sulten. Hun kan godt lide smage risengrød. Det kan hun altså. Og hvad var det her nu for noget?
forrådt for at smage på hademad. Jamen, jeg vidste ikke, du ikke kunne lide det. Ja, det er okay. Hey, du. Okay, du vasker simpelthen lige op først. Vi hjælper hende lige med at udforske maden her. Og is, come on. Du kan jo godt lide is, det er jeg sikker på. Du kan... Ej, nu falder hun i søvn. Hvad er det, der ligger her? Ej, er det fordi, hun har kastet mad på gulvet? Det virker sådan lidt. Hun var sådan, jeg vil ikke have det mad, jeg kaster det på gulvet. Okay, jeg håber, du kan lide is. Hvor spændende, Ellie var vild med is. Selvfølgelig er hun vild med is. Altså, hvem er ikke vild med is? Okay, er du ved at være sulten? Ja, du er ved at være sulten. Jeg tænker, at vi ligger der til at sove her. Kan vi ikke gøre det? Ej, det må man nok ikke. Må man det? Det må man nok ikke. Jeg ved det ikke. Læg hende til at sove her. Fordi hun er træt, så hun skal simpelthen have lov til at sove lidt videre. Jeg begynder at blive sådan lidt... Og hun blomstrer simpelthen her igen. Men jeg begynder at blive lidt bekymret, fordi nu er der kun 8 dage. Jeg ved ikke, hvad hun fik der. Men noget fik hun åbenbart, men det var ikke en hel milepæl. Så ja, vi har altså lidt travlt, og der er en lysfestival i gang. Den skal vi ikke hen og kigge på. Jeg tænker, at vi lige venter på, at hun vågner op igen, fordi ja, hun er nemlig mega træt. Så vågner begge to simpelthen igen, og jeg kan se, at Ellie hun er mega sulten. Så vi bliver simpelthen lige nødt til at hjælpe hende med at udforske noget mere mad. Og nu skal hun altså smage risengrød. Det er spændende, om hun kan lide risengrød. Fordi at første gang hun smagte noget, der smagte hun risengrød, og det elskede hun. Men så nulstillede den altså. Og så lige pludselig havde hun ikke smagt det mere. Så okay, hun var vild med risengrød. Ja, hvor dejligt. Fantastisk. Nam, nam. Ja. Spis en masse risengrød. Ej, hvor hun er så cute, at hun sådan holder fast i den og bare åbner øjnene. Prøv at se hende. Au! Hvor er det sødt. Det er mega cute. Kom, gør det igen, gør det igen. Ui, ui, ui. Kom så, kom så. Åh, nam. Så cute. Og hvordan har hun det? Er hun stadig sulten? Hun er stadig lidt sulten. I, hun elsker risengrød. Det kan jeg godt lide. Så hvis vi lige ser hjælp med at udforske maden, så tror jeg, vi prøver noget hummus og ser, om hun godt kan lide det. Fordi nu har hun altså lige smagt noget, som hun elskede. Hun er stadig lidt usikker på det, men det er okay. Jeg tror faktisk, hun er ved at være rimelig okay til at blive sat herop. Kan vi ikke gøre det? Jeg tror faktisk, vi skal samle hende op først. Så hvis vi nu siger, ej, vi bliver nødt til at øve os i at stå. Det vil jeg gerne se. Og jeg tror også, der er en... kom lige her. Løft op. Sådan der. Jeg tror nemlig også, der er en milepæl med at lære at stå op. Så hvis vi nu går herhen, efter vi har taget Ellie op. Sådan der. Hun kommer simpelthen med op der. Og så siger vi her, ikke mavetid, men venlig. Ikke small talk. Omsorg. Ej, jeg glemmer altid, hvor det er hen. Sådan der. Øv i at stå. Sådan der. Hun skal også øve sig i at kravle. Tag som en piratdag. Okay, lad os lige lukke den af der. Sådan der. Hvordan ser det ud? Nå. Ej, så gør det igen. Var det det? Gør vi det igen? Jeg vil gerne gøre det igen. Jeg synes ikke, jeg så det nok. Det var overhovedet ikke nok aktiviteter. Øv i at stå. Kom så. Gør det igen. Okay, gå et andet sted hen og gør det. Det er fint. Jeg vil bare gerne lige se det ordentligt. Vil vi gøre det herude? Herude? Er det godt nok? Okay, lad os prøve at se. Hun bliver simpelthen stillet op der, og så er hun bare, wow, øvet i at stå. Og det er mega svært. Men det gik da mega godt. Sådan der fornemmelseaktiviteter. Det betyder virkelig meget for mig, at du kan finde tid til mig. Nå, okay. Øv i at stå, vi øver igen. Vi gør det igen. Hun skal altså lære at stå op. Det skal hun. Eller i hvert fald at stå lidt op. Og er hun god? Jeg ved ikke, hvor god hun er faktisk, men hun er faktisk rimelig god, synes jeg. Aktiviteter, øv i at stå. Sådan der. Vi øver bare en masse gange, tænker jeg. Rigtig, rigtig, rigtig mange gange. Hov, hvad er det, hun har gang i nu? Stiller hun sig selv op? No, hun gjorde det selv! Okay, låst op for milepæl, træk sig op i stående stilling. Sikke et løft, Ellie har rejst sig for første gang. Tiden som spædbarn er gået hurtigt, og nu vender tumlingtiden lige om hjørnet. Hun har simpelthen lært at stå. Prøv lige at se. Det her, træk sig op i stående stilling. Ej, hvor sødt. Og hvad er det her? Lær at kravle? Jamen, så er det jo bare det næste, vi skal. Så er det simpelthen bare at øve sig i at kravle. Og det, jeg er ikke sikker på, om det er mavetid, fordi der er jo også den her, der hedder øv i at kravle. Så jeg tror måske mere, det er den. Så fik hun lige slået en lille bøv. Hvordan har hun det? Hun skal på toilettet, men det er okay. Det skal vi nok få ordnet. Lad os prøve at se her. Hvordan øver man i at kravle? Ui. Så bliver hun lige lagt ned på ryggen, og så vender hun sig lige om på maven. Og så skal hun simpelthen øve sig i at kravle. Kom så. Hvad gør hun så? Så går hun lidt længere hen her og sidder midt i bordet. Det er fint. Og så siger hun, kan du komme herhen? Kan du kravle herhen?
Og det er svært. Det er meget svært at kravle. Vi spoler lige en lille smule. Hun kan næsten ikke finde ud. Ej, okay. Det var tæt på. Hun var lige ved at gøre det lidt. Men jeg glæder mig til, at hun kan kravle, fordi jeg synes faktisk ikke, det ser så fint ud, når de bare sidder op og sådan hopper lidt afsted. Jeg synes ikke, det ser helt rigtigt ud. Øv i at kravle igen. Ja, vi øver videre, og forhåbentlig så sker det på et tidspunkt. Oh my god, jeg tror faktisk lige, det skete, og jeg spolede. Ej, nej, nej, vi bliver nødt til lige at gøre det igen. Vi bliver nødt til lige at gøre det igen. Ej, altså, øv dig i at kravle. Læg lige på det her. Jeg har ikke tid til. Skub dig herhen. Nej, vent her, den kom her. Oh my god, og jeg spolede hen over det, fordi jeg synes, der gik lang tid. Låst op for milepælen, kravler, eller jeg har lært at kravle. Nu hvor hun kan kravle rundt over alt, må du holde ekstra øje med hende. Okay, lad os lige se her. Kravl herhen. Prøv lige, fordi så tæller det lidt, som vi har set. Det gør sådan, nå, prøv lige at se, dukke, dukke, dukke. Og kravl herhen. Kom så, du kan godt. Ja, du skal lige dreje lidt rundt, og så, nå, hvor er det bare sødt. Og så kan hun simpelthen bare selv tage, åh, hun væltede lidt, hvor sødt. Okay, lad os lege med de her klodser i stedet. Kom så, hen og lege med klodserne. Ja, sådan der, så kan du simpelthen sidde her og lege med klodser lidt. Og så tænker jeg, at vi prøver at invitere vores, altså nu kommer det an på, hvem vi siger, men hvis vi siger Ellis, så er det Ellis moster og kusine, eller Sofias søster og niece herhen. Og så kan de prøve at lege lidt sammen nu, hvor hun har lært at sidde op og kravle. Det tror jeg også, at hende, ja, niecen egentlig kan, eller kusinen, afhængig af hvem det nu er, vi siger det er med. Men ja, hun leger simpelthen med den her. Hvor er hun bare cute. Det får hun lige lov til at gøre indtil i morgen, hvor vi inviterer de andre på besøg. Oj, hun fik en ny milepæl. Putter tæerne i munden. Wow, Ellie stak sin tå i munden. Sikke en bedårende opvisning af hendes smidighed. Ej, hvor fint. Lad os lige lege med den her, fordi den tog jeg lige frem fra kassen, så hun kunne lege med. Og så gjorde hun altså lige det med at stikke tæerne i munden. Det var endnu en milepæl, som jeg egentlig tror, vi havde fået før, men nu har vi simpelthen fået den igen, så det er helt okay. Oh my god, hun fik lige en til. Det gik mega hurtigt. Hun får så mange lige nu, men hun er simpelthen låst op for pincetgreb. Det kan være svært at bruge de små fingre, men Ellie har for første gang formået at gribe fat i sin første genstand. Ellie kan også spise fingermad i en højstol og klemme legetøj. Hun skal spise fingermad. Er hun ikke sulten? Please sig, hun er sulten. Hun er sulten! Perfekt, prøv lige at se her. Giv fingermad. Okay, hun skal prøve havreknas. Nu er der en masse nye ting, hun kan smage. Okay, Ellie, du skal ikke lege med den der mere. Og du skal heller ikke. Vi slukker lige den der. Sådan der. Ellie skal altså ned og have fingermad for første gang. Jeg gider ikke den der tal som en piratdag. Ja, luk den ned. Sådan der. Og det var ganske forfærdeligt. Det er fint. Vi taler ikke som en piratdag. Se, nu ligger fingermaderne her. Nå, okay, jeg er så klar på at se. Værsgo at spise. Værsgo, det er til dig. Prøv at se, hvis du nu tager sådan en her, så kan du putte den i munden. Nam, okay. Kan du så selv finde ud af det? Okay, kan du godt lide det her? Ja, hun tager en og putter den i munden. Nå, ej, hvor gik det godt. Hvor spændende, Ellie var vild med havreknas. Det er altid skønt at opdage nye yndlingssmage og teksturer. Og hun lyst op for milepælen med første fingermad. Mums Ellie prøvede fingermad for første gang. En usædvanlig avanceret smagsans for et spædbarn. Smag dem alle fra højstolen. Ja, så sidder hun simpelthen, hun er møgbeskidt nu. Hold da op, hun er blevet beskidt af det her fingermad. Jamen, det er også okay, det må hun gerne være. Hun er træt, og hun er beskidt. Er du stadig sulten? Ja, kan du ikke lige spise din mad først? Altså, skynd dig at spise din mad. Fordi så kan vi ordne alt det andet bagefter. Ja, og hun skal simpelthen i bad her, så det gør vi lige. Hun får simpelthen give Ellie et bad, og så ligger vi hende simpelthen i seng bagefter, så putter vi hende sådan der. Og vi slukker altså lige den her igen, fordi den bliver hele tiden tændt. Hun tænder den konstant. Det er også hyggeligt nok, men det er også lidt irriterende. Sådan der. Ej, hun spiste op. Hov, hvad nu? Put, jamen, hun skal da i bad først. Du kan ikke putte hende møgbeskidt, altså. Jeg ved godt, hun er træt. Nej, du skal ikke tage et bad, du skal give hende et bad. Hun er mega beskidt. Du skal ikke i bad. Eller du skal ikke i seng. Du skal give Ellie et bad. Ja, hun skal have et bad først. Kom, give hende et bad. Ned og give hende et bad. Perfekt. Sådan der. Og så kan du putte hende bagefter. Læg hende til at sove bagefter. Sådan der. Om hun er vred. Jeg så ikke, hvorfor hun var vred. Men det var nok, fordi hun ikke fik opfyldt alle sine behov. Og det kan jeg godt forstå. Og nu ligger der lige en brudblæ her, så den smider vi lige ud. Ja, og nu skal du altså i seng. Det er altså ret irriterende, den giver mig det her
vasketøj, når nu jeg egentlig har fjernet, at de skulle have vasketøj, og jeg tror så ikke, der er ikke nogen ting herhenne, som indikerer, at de stadig skulle have vasketøj. Men altså, det mener spillet simpelthen. Men Ellie bliver lige lagt, okay, hun skal lige have en sutteflaske først, og så bliver hun lagt i seng, ikke også? Gør hun ikke? Jo, giv en sutteflaske, og så jo, ved totalt meget meningen, at hun skulle ligge i seng her, når hun lige har fået sutteflaske. Sådan der, var hun sød med den der sutteflaske der. Så, nu bliver hun lagt i seng, sutteflasken står her, så den smider vi lige ud med den. Og ja, så tænker jeg faktisk egentlig, at det er ved at være det for dagens video. Ej, se, der er mere vasketøj. Jeg ved ikke rigtigt, det er rigtig irriterende, at den gør det, men måske vi skulle sætte et eller andet, så vasketøjet ryger det op i, fordi prøv at se, altså vi har rimelig meget, så hvis nu vi siger vasketøjskurv, det bliver vi jo nok nødt til at have, så har vi altså sat den der, og så smider vi alt vasketøjet derop i, og så må det simpelthen ryge der i fremadrettet, og når den så er fyldt, så må vi gøre et eller andet med den, jeg ved det ikke, men nu falder hun simpelthen i søvn. Måske lidt grædende falder hun i søvn, men venner, det bliver det for dagens episode. Vi mangler vist ikke så meget endnu. Hun mangler at lære at klappe og vinke, og så mangler hun at lære at sige titte bø, og så lave sådan en, ja, det hedder et blow kiss, altså hvor hun ligesom sender et kys afsted med et pust. Jeg ved ikke, hvordan hun lærer de to sidste ting, men jeg tænker, at hun lærer det, når hun er social. Det var sådan, hun lærte at lave bobler med munden. Og klappe og vinke, jeg ved ikke rigtigt, det kommer vist med legetøj, så vidt jeg har forstået, men det finder vi vel ud af i næste episode, hvor vi også inviterer vores, ja, hvis vi snakker fra Sofias side, så hendes søster og niece på besøg. Så venner, det var det, jeg håber I kunne lide, hvad I så. Hvis kun så husk meget gerne at smide videoen et like, det vil gøre mig mega glad. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er link til det lige nede i beskrivelsesboksen, og så håber jeg, vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.